I nat har vi været oppe en enkelt gang. Og så skal hun lige ud nu her. Så kan du tisse, lille pige? Er du med? Tis! Hvor er du dygtig! Ja, hvor er du god, hvor er du god! Så er der skåret godbidder, så det lige er lidt mindre. Bravo er lukket i bur. Og jeg har lagt det lille af juletræerne herned i gårdhaven. Så der er et fast underlag, det vil sige, at det er lidt nemmere, hvis godbidderne de falder ned. Så bliver det kun på fliser og ikke på græs. Det er lidt nemmere for den lille hvalp. Hun er fulgt med herud. Hun er blevet rigtig god til at følge med mig. Så nu skal vi have introduceret hende for den her opgave. Og hun har selvfølgelig en helt naturlig interesse for juletræet. Her introducerer jeg jo simpelthen bare de signaler, jeg har tænkt mig at bruge, når hun senere skal i en søgeøvelse, hvor jeg ønsker, at hun kobler næsen på. Der findes jo forskellige søgeøvelser, og alt efter hvilken type søgeøvelse det er, så er signalet fra mig også lidt forskelligt. Men her lærer jeg sådan set begge dele til hende. Dygtig! Det var flot! Kaster lige lidt supplerende herind. Og nogle af dem springer ud igen, og det er helt fint. Hvor er du dygtig! Finde! Godt. Hvor er du god. Hvor er du god. For mig er det okay, hun går fra og lige får en godbid af mig. Fordi når hun bliver større, så skal jeg også kunne afbryde hende i et søg. At selvom hendes næse er meget kraftig i gang, så skal jeg kunne afbryde hende. Her er det godt nok hende selv, der afbryder sig selv. Så hun er også kun 8 uger. Det er helt okay. Ja, du kan godt blive. Så, ikke flere. Hjælper jeg hende lige ind igen. Se jer. Dygtig.
grunden til, at vi bruger grænderen, det er jo også, at de stikker lidt, og de er en lille smule ubehagelige, uden at være for meget. Og det gør, at hun lige stille bliver introduceret til, at selvom der er noget, der er en lille smule ubehageligt, så er godbiderne alligevel så gode at få fat på, og det vil hun så gerne. Så hun frivilligt gør det, uden til sidst at lægge mærke til, at det faktisk er ubehageligt. Og det her, jeg skal huske først at give signal, når jeg kan se, at hun bruger næsen. Se ja! Kai! Dipti! Hvor er du godt, hvor er du god! Ja, hvor er du god, sådan! Ja, det er godt! Jo, det er det! Du ser god! Har du lyst til at prøve igen? Nixon. Se, nu begynder hun at synes, det er sjovere at få fra min hånd. Fordi det er jo nemmere at gå til min hånd, og så bare få det, i stedet for at skulle finde dem selv. Så nu holder jeg pause med det. Nu får hun ikke flere fra min hånd. Nu må hun selv finde dem. Det var flot! Så det er ikke nødvendigvis, at jeg roser hende for at finde nogen. Nogle gange så roser jeg hende også bare for at gå på i juletræet. Jeg vil gerne have, at hun går på og er ligeglad med det. Hun er ved at være træt nu. Hun har brugt sit hoved lidt. Hun har brugt sin næse lidt. Nu har vi selvfølgelig kun brugt en lille portion af juletræet her i dag. Men det skal nok hurtigt blive udvidet til hele juletræet. Og det er derfor, vi skal kun starte med det lille juletræ, fordi det bliver for meget for hende med sådan et tykt juletræ her. Og så skulle søge i hele juletræet, når hun er så lille. Så er det fint nok bare at bruge en begrænset afdeling, og så kan vi lige stille udvidet efterhånden, som hun kender opgaven og bliver mere fokuseret på at finde de her godbidder. Vi er på togstationen, og der kom et gennemkørende tog her lige før, så der brugte jeg chancen, eller muligheden for at vende hende i den retning, hvor toget kom fra, og så fik hun ellers godbidder ind fra en kant af, og der var ingen reaktion fra hende. Det var rigtig, rigtig fint. Hun klarede det så flot. Så ligger vi lige her og hviler ved siden af boldbanerne, fordi vores store dreng skulle til svømning. Og ja, vi har taget turen på cykel i rygsæk, og hun sad rigtig fint stille. Det var egentlig kun lige togturen på de 10 minutter, som hun lige synes var en lille smule stressende. Så lige nu der vil jeg ikke lave så meget andet med hende. Hun skal bare have lov til at slappe af, fordi en hvalp, der hele tiden bliver forstyrret og hele tiden er stresset, det er heller ikke sundt. Det går ind og sætter sig i kroppen på dem. Så lige nu skal hun bare slappe af og komme sig til, at vi skal køre hjem i bilen. Så har jeg fra opdrætter fået nogle af de her godbidder med. De skal også lige opbevares i posen, når først pakken er åben, for ellers så tør de lidt ud. Hun er blevet rigtig god til at gå og følge med. Sådan at når jeg går rundt i haven, så følger vi nogle gange med. Det vil jeg sådan set gerne have, hun gør. Godbidderne for opdrætter er rigtig gode, fordi det er nogen, hun har været vant til at få. Det vil sige, hun kender duften, hun kender smagen. Tis! Super! Og det gør, at jeg får en lidt bedre reaktion end på de andre godbidder indtil videre. Ikke meget forskel, men en lille smule forskel.
så læg mærke til, at jeg lader hende begynde at løbe, før det er, at jeg kalder hendes navn. Og nogle gange, så lader jeg hende løbe rigtig længe. Kommer ind på afstanden, fordi jeg skal være sikker på, at hun når hen til mig, før det er, at jeg kalder. Hun kender efterhånden godt den øvelse her. Kai! Det er godt, værsgo. Og jeg har det med, at jeg vil gerne have, at mine hunde får for vanen at løbe hen til mig i deres højeste tempo. Og det gør, at jeg kalder faktisk efterhånden ikke mere, når det er, at hun kun traver eller går lige stille. Jeg vil have hende i løb, før jeg kalder. Kai! Ja, hvor er du god! Hvor er du dygtig, pige! Ja, hvor er du god! Ja, super god til at følge med. Kai! Dygtig! Der kiggede hun først lige hen mod min hånd i lommen, og så kiggede hun op på mig igen. Kai! Dygtig! Kai! Dygtig! Kai! Dygtig! Sådan der. Værsgo! Så navnelejen, den gør jeg efterhånden på en måde, så den bevæger sig over i kontaktøvelse. Hvor det er sådan, at jeg siger hendes navn, så forventer jeg, at hun kigger mig op i øjnene. Og når hun gør det, så får hun et dygtig og en godbid på samme tid. Når Kai så på et tidspunkt bliver i stand til at holde øjenkontakten lidt længere tid, så vil jeg helt automatisk lige trække en lidt splitsekund, før jeg siger dygtig, når jeg kan se, at hun kigger mig op i øjnene. Og det kan I også se på videoen. Hun kigger faktisk et lille stykke tid, før jeg siger dygtig. Og det er også for at understøtte den her med, at jeg vil gerne have, at hun kigger op. Jeg vil gerne have, at hun tager kontakten. Og jeg roser hende for, at hun gør det. Jeg filmer lige ind mod ruden, så jeg skal se mig. Kai! Dygtig pige! Ja, det er godt. Dygtig pige! Ja, hvor er I god, hvor er du god, hvor er du god. Super! Det var godt. Værsgo. Godt. Så jeg er begyndt at give hende et værsgo. Og det får hun vender sig til, at når en øvelse den er slut, så et værsgo, det betyder, at hun er fri til at bevæge sig igen. Og det er ikke fordi, hun ved, hvad det betyder lige nu. Men det er bare sådan en, jeg giver hende, og så lige stille, så finder hun ud af, jamen det er det ord, hun får, når hun bare må bevæge sig. Ligesom hun har lyst til igen. Så hvor hun begyndte at sætte sig ned sådan med vilje. Bravo, sæt dig. Tak. Kai! Ha, hvor er du god! Hvor er du god, skatterpige! Ja, hvor er du dygtig! Sådan, hvor er du god! Sådan, hvor er du god! Super pige! Ja, super pige! Hvor er du god! Jeg hjælper hende stadigvæk med at kigge op mod mit hoved, og det betyder, at jeg faktisk tager min hånd op mod min pande og holder mellem øjnene. Og det er simpelthen for at trække hendes opmærksomhed derop. Så hun får stadigvæk lidt hjælp, men det er ikke lige så ofte. Kai! Dygtig! Og så er der andre gange, der sidder vi lige og venter og lader hende tænke over, hvad var det nu lige, hun gjorde sidste gang. For nu har hun jo lige fået hjælpen, så det er jo egentlig ikke meningen, hun skal hjælpes igen. Det gør, at vi veksler øvelserne lidt her i haven. Vi træner ikke noget sådan specifikt, og det er meget korte sessioner. Så har hun lidt fri igen. Ja, du er god til at følge med. Kai er rigtig god til at gå sådan selvstændigt rundt i haven. Ligesom hun har lyst til. Og det gør så, at jeg træner hende i at følge lidt med. Hun ved, hun får nogle godbidder, når hun følger med. På den måde får jeg en hund, der synes, at den er meget afhængig af mig. Ja, det er godt. Sådan. Værsgo, bravo. Ja, det er god. Værsgo. Man kan sige, at det jeg gør lige nu, det er, at jeg former hende. Jeg har en klar forventning om, hvad jeg synes, at
hun skal gøre, og hvad jeg synes, at jeg efterhånden kan forvente af hende. Det vil sige, så sætter jeg kravene op, lige så snart jeg har den forventning. Det skal så også siges, hun skal være i stand til at kunne gøre tingene stabilt nogle dage, før det er, at jeg kan sætte mit krav op og forvente, at hun kan forstå, hvad det er, jeg kræver af hende. Umiddelbart går mange af de vågne perioder til træning. Det er jo ikke, fordi hun som sådan opfatter det som træning, men så kan vi så vælge at kalde det prægning af hende i stedet for. Vi leger det jo egentlig bare ind, og det er jo det, der er ment med den positive metode, det er, at hunden føler, at man leger tingene ind. Men i de her vågne perioder, der skal også være en masse leg, der skal være en masse frihed, og der skal være mulighed for bare at være hvalp uden en hel masse krav. I går der havde hun en hård dag, en meget stresset dag, og det gør også, at i dag der er nødt til at sørge for, at hun har en mere rolig dag, sådan at hun kan få stressen ordentligt ud af kroppen. Fordi det kan godt tage længere tid, end vi sådan lige umiddelbart tror. Status på hendes ressourceforsvar, det er klart blevet bedre. Hun har også meget med at snappe efter vores anden hund. Man kan sige, som hvalp betyder det så meget, men ja, det gør det faktisk. Hvis jeg ser hende som voksen hund nu her, så har jeg ikke lyst til at have en voksen hund, der snapper ud efter andre. Jeg har ikke lyst til at have en voksen hund, der har ressourceforsvar, og derfor er jeg nødt til at sætte ind allerede nu, også selvom hun kun er 8 uger gammel. Det er der ikke noget problem i at gøre, så længe man gør det på hvalpens præmisser. Det vil sige, at man ikke er for hård, men at man alligevel får sat nogle grænser. Det gør hundene også ved hinanden, så det kan hun godt forstå, og hun er faktisk rigtig god til at tage læringen til sig. Det her, det er jo en anden ting, hun har lige nu. Hun er også nødt til at lære, at jeg bare går videre. Så det kan godt være, at hun slår sig lidt. Jeg sørger selvfølgelig for, at det ikke gør ondt på hende. Men hun er nødt til at finde ud af, at når jeg går, så går jeg. Og så må hun flytte sig. Hey, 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 hey! Hey! Se, der har jeg jo ikke noget, der er bedre lige nu. Men hun har forstået. Lad være. Så godt. Sig her. Sig her. Ja, den er fin. Ja, den er fin. Jeg sørger for altid at rose hende mere med det, hun gerne må have i munden, frem for det, hun ikke må have i munden. Det vil sige, når hun har den her, ja, det var godt, ja, det var godt, så skal det være en fest. Så prøver vi juletræet igen i dag. Det er ikke, fordi jeg har så mange med lige nu her. Vi har lavet en hel masse andet også, så vi begrænser det lidt i dag. Så jeg fordeler lige lidt i juletræet her, hvor hun også søgte i går. Jeg har bare lige et par stykker her tilbage i hånden. Dygtig. Hvor er du god. Der er helt klart noget mere fnysen med næsen i dag. Dygtig. Så det, at vi kan høre noget mere næsegang, det kan vi godt lide. Det betyder, at det går den rigtige vej.
Nu er de højst sandsynligt også rørt længere ind i træet i dag, end de gjorde i går, fordi det er en anden type godbider, som ikke lægger sig så meget på grene, men falder ned igennem. Og det gør, at det bliver lidt svært for hende, så hvis nu jeg lige prøver at lige... Tippe 3 lidt, fordi hun har sådan set fundet nogen, så der er ikke nogen grund til, at hun skal døje med mere. Det her, det er ikke så meget, at hun behøver at finde en hel masse. Hun må gerne snuse, og hun må gerne finde. Det her, det handler mere om, at hun ser, hvor meget Bravo han går til den. Fordi det lærer hun også noget af. Så er jeg ellers for, at de lander sådan nogenlunde nede i hovedet af hende. Dem jeg kaster. Kai blev ved med at vågne en gang imellem og komme ind til mig, i stedet for at ligge i sit transportbord. Og det har gjort, at jeg nu har flyttet transportbordet ind ved siden af mig, i det, at det er vigtigere for Kai at ligge ved siden af mig, end det er, at det er rart at ligge i transportbordet. Så det er den løsning, vi bruger nu. Jeg må flytte transportbordet sammen med mig rundt i huset, når det er nødvendigt. Og så er jeg i dag begyndt at tørre hendes tissekone af med klorhexidin. Sådan er det. Hej, lille pige. Dixie. Kai. Dixie. Flot, skattepige. Er du med? Kom med ud. Hey, kom med ud. Ja, det er godt. Du er god. Er du med? Hvor er du god til at følge. Ja, hvor er du god til at følge. Sådan. Prøv. Ja, vi kan lige vende det sådan her. Er du klar på det? Klart mere aktivitet. Hun er stadigvæk ikke halegangen med. Hun koncentrerer sig alt for meget til at have halen på nu. Og det er helt okay. Halen kommer senere, når hun har overskud til det. Er det Dixie? Sikrer vi lige, hun får nogle succeser herinde. Hun går på nu. Det er godt at se.
Tager du lige en pause? Det er helt okay, skattepige. Er det hårdt? Ja, er det hårdt? Det er dejligt. Og det er helt normalt, at hvalpe de lige tjekker ud lidt, og så tjekker ind igen, når de kan koncentrere sig. De har simpelthen brug for de her små pauser. Og det gælder al træning med dem. Og det gælder mange måneder endnu. Den voksne hund kan også have brug for de her små pauser. Ja, begynder hun også til andre vinkler. Spændende. Hun begynder selv at brede det lidt ud. Se, den godbid der, den lå højt, og hun havde den faktisk lige præcis i næsen. Den faldt bare ned. Hvor er du dygtig! Hvor er du god! Tippe. Hvor er du dygtig! Men i morgen, der er du Vil du have mere mad? halve. Har du lidt sagt det også med den lille hund? Gør jeg nogle gange også. Hun ligner, hun har brug for det. Det er kun lige, når hun har brug for det. Den næste ind i munden lige. Det er fordi, vi skal til at være færdige nu her lige lidt. Hallo, jeg kommer og spiser din næse. Okay, så lader jeg være med at spise din næse. Den kan lidt komme af. Den ikke kommer af. Nej. Ved du hvad, det er faktisk ret heldigt, så den ikke går og taber den alle vejen. Den har nødt Så prøv at tænke, hvis du tager den næse ned i en cementplads, så kunne du ikke dufte andet end cement. Dygtig! Og så vil Nej, ens næse, så kunne man ikke stuffe noget. så i stedet for at ens næse bliver fyldt. Den er i børnehaven. Men det tog du ikke det. Så er det der. Tippe. Du er dygtig. Så flot.
Og så sker det jo bare indimellem. Jeg var ved at gøre klar til, at vi skulle ud i haven, efter hun var vågnet. Men det nåede jeg så ikke. Jeg fik ikke den tid til det, som jeg plejer. Så rydder vi da bare lige op. Hun render her stadigvæk, fordi hun er jo i princippet tisset færdig. Så tager vi lige og tør af her. Og så går vi da bare ud bagefter. Der er ikke nogen grund til at være efter hende. Det er ikke hende, der har fejlet. Det er mig, der ikke var for hurtig og tog hende direkte ud. Fordi jeg har begyndt godt at kunne være lidt langsommere og trække den en lille smule. Og det gjorde jeg måske bare lige lidt for meget så. Du er god til at følge. Hvor er du blevet god. Sådan. Kai! Dixie! Kai! Dixie! Kai! Dixie! Sådan, var du god. Det var fine. Så fine. Ja, det er godt. Ja, det er godt det. Ja, det er godt det. Jeg har taget en lille smule godbidder i hver hånd. På den måde kan jeg få godbidder med hver hånd. Jeg håndterer mine godbidder, således jeg kan have en lille smule her mellem fingrene. Og så kan jeg nulle dem ud mellem tommel og pegefinger. Du er fin. Kai? Lille pige. Lille pige. Er du træt? Kai fortæller mig med al tydelighed, at hun er træt. Så nu skal vi ikke træne mere. I dag har Kai været forholdsvis træt, så vi har ikke kunnet træne super meget. Men der har også været rigtig meget fart på her de seneste dage. Hun har lært rigtig meget. Hun har en rigtig stejl læringskurve, så det er helt okay for mig, at hun har brug for lidt pause her i dag. Vi har jo både gang i navnelejen, vi søger juletræer, vi sørger for at lære hende at være på tæppet, når vi spiser. Der er alle husreglerne. Mange ting at forholde sig til. Så har vi været ude og rejse med tog, vi har været ude at køre med bil, hun har været ude i tasken 2 gange om dagen. Og alt det tæller jo sammen til, at Kai er ved at være godt træt nu. Kais status på navneleg, det er, at hun er blevet rigtig god til at tage direkte øjenkontakt. Jeg er slet ikke i tvivl om, det er øjenkontakt nu. Man kan højst sandsynligt se på nogle af videoklippene, at hun lige rykker hovedet lige en tand længere op. Og det er mig, der giver hende tid til at lige rykke det mere og lige tænke sig om. Fordi på nuværende, der ved hun godt, hvad det er, at jeg gerne vil have. Jeg har vist hende det nogle gange ved at holde godbiden heroppe.
Og det gør, at nu ved hun godt selv, hvad det er, der forventes af hende.